mennesker. Ah, der er mange flere. Man ser det alle vegne, hvor man går. Og modemagasinerne fortæller, at sådan bør en blive ud i år. Jeg har en god bekendt, der er lidt besvindig, og ved en del om det med politik. Ser han Helena, Claudia og Cindy, siger han hver gang med et rigtigt kinderblik. Hvad siger han? Han siger Gode, det er det bedste. Har man dem, så er det fedt. Du kan mene og tænke hvad de vil. Gode ben, det er barberende nummer et. Ah, skulle I lige tælle op i klar om i tak? På TV, især når der er quizzer eller sport. Hvis pigerne spiller håndbold, må jeg se det. Og sur er jeg, når Anja bliver vist bort. Jeg foretrækker cykling, så jeg klapper, når Rig står helt til tops i Tour de France. Hver gang han vinder hårde bjergetapper, jubler jeg, imens jeg ligger mig på langs. Og så siger jeg